Vi har lige haft fornøjelsen af at høre en koncert for Critical Mass her på Spot, og det er jo sådan en metal-showcase, som foregår i aften på Studenterhuset. Og Morten og Asger, hvordan gik det, synes I selv? Jamen, det gik forrygende, synes jeg. Der var jo bare folk, der havde styr på lyden, og der var et publikum, der var tændt, og det var bare fantastisk. Det var også meget varmt, så det var fedt. Jamen, jeg kan ikke være mere enig, altså. Det var sjovt, der var rigtig god stemning, og der kommer folk, der hører noget musik, og ja, det er fedt at opleve, at folk er åbne for musikken. Jeg hørte, at I ikke er så gamle som bandet nu. Hvordan er det så lige pludselig at stå sådan en lidt profileret festival som Spot og få lov til at spille for nogle udenlandske agenturer og måske en anmelder for en metalhammer og sådan nogle ting? Jamen, det var jo det var store forventninger til os selv først og fremmest, men så når man står der, du ved, så er det jo bare super fedt. Det er det jo altid. Jeg tror, vi prøvede at gøre vores aller ypperste, men da vi først stod derop, så var vi sgu bare os selv. Og det falder en meget naturligt, også selvom det er nyt for os stadigvæk og sådan noget. Og det var enormt fedt at få lov, altså at blive inviteret. Det var bare en stor overraskelse. Vi sad jo sådan, skal vi spille på Spot? Det var fedt. Det var sygt fedt. Hvad forventer man så af sådan en koncert? Hvad skal der ske efter sådan en aften her? Jamen, vi håber på, at vi kan blive eksponeret til nogle mennesker, som ellers ikke ville have hørt os. Og ikke mindst nogle af de her agenturer. Det ville være fedt, hvis man kunne få en lille snak med dem. Men altså, egentlig så har det bare sådan spil i Aarhus på hjemmebane, og det er sommer, og det er lækkert. Det er til at blive glad af. Hvad venter for jer næsten nu her, hvis der nu er nogle fans, der kigger med? Hvor kan man høre jer? Jamen, I kan gå ind på vores MySpace og høre os. Det er myspace.com/criticalmass.dk. Vi er i gang med at skrive nyt materiale og komme ud med en ny demo. Nu blev den første jo jævnt godt modtaget. Vi skal bare i gang, vi skal bare videre og lave noget mere materiale. Og det var også det meste af det, vi spillede jo i aften. Det var også nyt. Så vi skal bare videre. Det er stadigvæk nyt. Vi ved stadigvæk ikke, hvor det kommer hen af, men det er spændende.